Simon Væver, blikket på din kontrakt, den er knastør, for det var helt tilbage i marts, at vi kunne præsentere dig som en kommende sønderjyskespiller. Hvordan har ventetiden været? Den har både været lang og kort. Det var lang tid at følge med i det spændende projekt, Sønderjysk har gang i. Og så har det også været lidt et langt sejt træk for at få B93 op i første div. Ja, du havde selvfølgelig fuld fokus på B93 og den vigtige opgave, I havde det over. Men hvordan har det været sådan, ligesom også skulle holde lidt øje med Sønderjysk undervejs? Det var lidt svært at balancere i starten måske, men det har været, altså det er jo nemt nok at møde op og give det hele ind i B93, og så kunne man lige følge med i nogle spændende kampe herover en gang imellem. Kan du fortælle os lidt omkring, hvad årsagen var til, at du endte med at takke ja til tilbuddet her fra Sønderjyske? Ja, der var mange ting, der spillede ind i det. Altså det er jo et vildt spændende projekt med både med den slags fodbold, der bliver spillet, og med de ambitioner, der er. Jeg vil rigtig gerne være en del af et ambitiøst setup, hvor der er professionelle faciliteter, der er store forventninger, store mål. Og det så også bliver gjort på en måde, hvor der bliver spillet en charmerende omgang fodbold, der både er dynamisk og offensiv og så videre. Og efter lang ventetid, så er du endelig landet her i Haderslev. Hvordan har din første halvanden dag været? Det har været en fornøjelse, må jeg sige. Jeg havde godt på fornemmelsen, at der var en masse gode og ordentlige mennesker i omkring klubben, og det er kun blevet bekræftet i. Drengene har taget godt imod mig, og jeg er faldet godt til plads. Og du venter der stadigvæk to og en halv uges knaldhård opstart. Hvordan ser du frem til det? Jeg glæder mig virkelig meget til bare at komme ordentligt i gang og få forberedt os godt til sæsonen. Jeg glæder mig virkelig, virkelig meget. Og Sydbank Park her bag dig, hvordan ser du frem til, det bliver din kommende hjemmebane? Jamen nu har jeg godt været her en enkelt gang og mærket, at der kan være virkelig god stemning, og det virker som et fedt sted at spille. Jeg glæder mig virkelig meget til at få prøvet det. Jamen, tak for det, Simon, og velkommen til. Tak, jo.